Hej igen, alle kære skabninger og væsener, der taler og eller forstår det danske sprog. Jeg vil gerne læse endnu et lille stykke af Kristus den opstandende prælser, skrevet ved Wilhelm Grønbæks hånd og udgivet i 1941 i København. Jeg vil gerne læse endnu et lille stykke op. Det stykke hedder Brødets brydelse. De fromme i Jerusalem levede og åndede i dommedagsforventning. Den længsel, som på den tid herskede i brede lag af befolkningen, fortættedes i Kristusdisciplerne til en daglig spændthed. I de apokalypser, der går under navnene 4. Esra og Baruchs bog, ser vi jøden stå angstfuldt, spejdende og råbe i kvæl. Hvor længe endnu, herre? Hvorfor tøver du med at udfri dit folk? Jesu menighed kunne med sikkerhed sige, det var ikke mange dage. Oprettelsen står for døren. Hver morgen kan bringe frelsen og vise os Messias i himlens skyer. Dette tryghed kom af, at de kendte dommeren. De havde set ham, eller de kendte vidner, som havde set ham, og hørt hans forsikring om, at enden var nær. Gud har fastsat en dag, da han vil dømme jordriget ved en mand, som han har bestemt dertil. Sådan kunne enhver jøde tale, og det blev også sagt gang på gang. Menigheden føjede til, Gud har vist os, hvem han har udvalgt ved at oprejse Jesus fra de døde. Opfyldt af denne forvisning gav menigheden sig hen i håbet. De troende, hører vi, afviklede deres jordiske forretninger, afhændede deres ejendom og samlede udbyttet i en fælles fond for at leve i glæde og hjertets enfold som ét hjerte og én sjæl. Der var ikke en, der kaldte noget af det, han ejede for sit eget, men de havde alting til fælles. Der var ingen trængende iblandt dem. De alle, som var ejere af jordgodset eller huse, solgte dem og bragte indtægten til apostlene, og så blev der uddelt til enhver efter hans trang. Det betyder ingenlunde, at de oprettede et kommunistisk samfund. Ordene siger ikke, at al ejendom blev ophævet, eller at man fordrede noget afkald af dem, der ville slutte noget afkald af dem, der ville slutte sig til menigheden. Ordene, at alle solgte deres jordgods, skal forstås ideelt, som det fremgår af teksten, når den naivt tilføjer, at Josef, som af apostlene fik tilnavnet Barnabas, der er udlagt trøstens søn, en levit født Kypern, som ejede en jordlod, solgte den og bragte pengene og lagde dem for apostlenes fødder. Man mærker gennem de velvalgte ord, hvordan man har påskyndet denne vor kære broder. Fordi han også handlede i menighedens ånd, han er ret blevet en trøstens broder for os. Menigheden indrettede sig helt og holdent på en strålende fremtid og levede løs på kapitalen, da der ikke var nogen grund til at leve på længere sigt her i denne verden. Disciplene tog det som et privilegium, at de ikke behøvede at gøre andet end at vente. For de var det udvalgte folk, som skulle hilse dommeren, og ham kaldes til at dele hans magt. I disse dage var da de troendes liv en uafbrudt gudstjeneste. De mødtes regelmæssigt og andrægtigt i templet, som de fromme jøder de var. Ved siden deraf holdt de møder i hjemmene, hvor de samledes om bønnen og brødets brydelse og nød deres føde med fryd og hjertets tilfredshed. At bryde brødet var det stående udtryk for de troendes samvær i forventning om Kristi komme. At den måde ordet anvendes, må vi slutte, at det simpelthen betegner fællesmåltider, hvor lægemet styrkes af de sammenskudte midler, og ånden samtidig oplevedes ved mindet om den opstandende og håbet om, at han snart ville komme og opfylde de gamle forjættelser. Ritualet i disse sammenkomster var intet andet end den jødiske bordskik.
som nøjagtigt kan gengives med ordene, brødets brydelse og bønderne, og smukt illustreres af Jesus ved bespisningsunderet. Han tog brødet, takkede og brød det og uddelte det. Jesus var her i verden, der bød de tilstedeværende til gæstebud. I et samfund som det jødiske måtte måltidet være en religiøs handling og foregå under et bestemt højtidsritual. Det begyndte med, at verden brød brødet i stykker og delte det ud til gæsterne under taksigelsen. Lovet være du, Jave, vor Gud, som lader brødet komme op af jorden. For hver ny ret, der bæres frem, gentoges velsignelsen, for eksempel ved frugt. Lovet være du, Jave, vor Gud, som giver os træets frugt. Til afslutning vigedes taksigelsens bæger med lovprisninger over Jave for alt, hvad han havde gjort mod sit folk. Ordlyden kender vi kun fra nyere tid, men ud fra de antydninger, vi får i de talmudiske forskrifter, slutter de kyndige, at teksten går tilbage til Jesus samtidig. Den første taksigelse lyder: Lovet være du, Jave, vor Gud, verdens konge, som i din godhed giver hele verden dens føde. I den anden takkes lige så for hans skønne gave, det land Israel bor i. I den tredje bedes der for folket, for Jerusalem, for Sion og Guds helligdom, for Davids hus. Alt i bredt udført lektie med citater fra skriften. Menigheden behøvede da ikke at skabe nogen ritus for deres sammenkomster. Ganske som de levede videre i tempelbesøg, sådan fortsatte de deres hjemlige, fromme vaner, men alt havde nu fået en ny inderlighed og tillige en ny betydning. Den, som ellers udtrykkes med, at alt sker i Jesu navn. Om Paulus fortælles der, det, at han under havsnød satte mod i søfolkene og passagererne ved at forsikre dem, at de alle sammen skulle komme uskadt i land. Og da han havde sagt dette, tog han brød og takkede Gud for alles øjne, brød det og begyndte at spise. Hans opmundring får øjensynlig en særegen guddommelig bekræftelse ved, at han vier den i Kristus, som man med hans sprogbrug kunne sige. Da disse gamle bønder, eller velsignelser, som de kaldes, var en udførlig anmeldelse af Jahves magt og hans godhed, forstår man, at prædiken kunne vokse ind i dem. De var bordtaler for at tale moderne. Et lille glimt ind i gudstjenesten får vi da også i anledning af uheld, der indtrådte, mens Paulus gik ned og lagde sig. Paulus talte længe, og der var meget varmt i salen, blev en ung mand, som sad i vinduet, så søvnig, at han faldt ud, og tilsyneladende slog sig ihjel. Men Paulus gik ned og lagde sig over ham, og snart kunne han berolige de opskræmte brødre og søstre med, at der var liv i ham. Derpå gik apostlen op, brød brødet, spiste det af og talte videre lige til daggry. Af denne lille scene ser vi, hvor nær måltid og opbyggelig sammenkomst er forbundet med hinanden. I det såkaldte Judas' brev får vi endnu et lille interiør fra denne gudstjeneste. Ganske vist tilhører det en senere tid, men det ligger sådan i lige linje med brødbrydelsen, at det kan give vort billede kolorit. Forfatteren er rystet over folk, der slutter sig til menigheden, for at skaffe sig et godt madsted. Deres kærlighed til vor Herre, Kristus, er bare lækkermundethed, erklærer han. De kommer kun for, uden undsigelse, at frose med og pleje sig selv. Han farer ud på dem og kalder dem vandløse skyer, der drives hid og did af vinden, bladløse træer uden frugt og meget andet fælt,
og han spår den evigt mulm og mørke hinsides, så man forstår, at disse brødkasten har været alvorlige kristne en torn i øjet. Endelig har vi jo en ligefrem beskrivelse af brødets brydelse i Didache. Didache? Nej, jeg er nok fucking her. Eller læren om de to veje. Livets og dødens vej. En menighedens håndbog, der vel næppe kan være senere end århundrede. Der foreskrives de bønner, som skal bruges sammen med vinen og brødet. Ved bæret bedes, vi takker dig, vor fader, for Davids hellige vinstok, som du har lært os at kende gennem Jesus, din tjener. Ved brødet lyder det, vi takker dig, vor fader, for livets og velsign og frelsens visdom, som du har lært os at kende gennem Jesus, din tjener. Dig være æren i al evighed. Ligesom dette brudte brød blev udstrøget på bjergene, men atter samledes og blev ét, lad også således din kirke samles fra jordens ender ind i dit rige, til din er æren og magten ved Jesus Kristus for evig. Og når alle er blevet mætte, kommer taksigelsen. Vi takker dig, hellige fader, for dit hellige navn, så du har lavet bo i vores hjerter, og for den salighedsvisdom og tro og udødelighed, som du har lært os at kende gennem Jesus. Dig være æren i evighed. Du almægtige Herre har skabt alt for dit navns skyld, og har givet mennesker at nyde mad og drikke, for at de skal takke dig. Men også har du benådet med åndelig mad og drikke og evigt liv ved dine tjener. Fremdeles prises Gud for hans magt, og der bedes for kirken, at den må blive friet for alt ondt og fuldkommen i hans kærlighed. Lad nåden komme, og denne verden gå under. Hosanna, Davids Gud. Som man ser, er ordene og tonen helt igennem jødiske. Det kristne gør sig bemærket i Jesus, som formidleren af visdom og frelse. Til slutning får vi den meget sigende bemærkning. Men lad profeterne holde taksigelse, som de vil. Dermed er angivet, at der frit kunne indsættes bønner og prædikner, når der var en åndsvide mand til stede. I Didache, får vi til med den vigtige oplysning, at ingen måtte få adgang til brødets brydelse, uden de, som var blevet døbt til Herrens navn. Ti, som Jesus har sagt, kast ikke det hellige for hundene. Menigheden i Jerusalem følte sig som en højere adel og levede et adelsliv. Dens medlemmer var de udvalgte, folkets vejledere og foregangsmænd, så de atter indprinter deres tilhører. De, som tog imod Peters ord, blev døbte, og derfor samme dag omtrent 3.000 sjæle til menigheden. Og de holdt fast ved apostlenes lære og samfundet. Brødets brydelse og bønderne hedder det betydningsfuldt. Dermed er egentlig givet adgangsbrevet til det sande Israel, Guds ejendomsfolk. Men som de udvalgte havde de et budskab til hele Israel. I er jo efterkommere af de profeter, som har varslet om Jesus, forkynder de. I er jo børn af den pagt, som Gud sluttede med vores fædre, da han sagde til Abraham, i din sæd skal alle jordens slægter velsignes. For æder først har Gud oprejst sin tjener og sendt ham for at velsigne æder, når enhver af æder vender om fra sin ondskab. De troende var vidner, og de eneste vidner om, at Messias havde vist sig. Han havde ikke åbenbaret sig for hele folket, men kun for de vidner, som forud var udvalgt af Gud, først og fremmest apostlerne, og gennem den menigheden, der havde taget imod deres vidnesbyrd. Således blev menigheden ved Guds rådslutning tilbage af den forjættelse, der galt hele Israel. Kun de, der anerkendte, at Jesus var Messias, og at apostlerne var hans vidner og hans stedfortræder af ventetiden, kort sagt, kun de, der sluttede sig til menigheden, blev delagtige i forjættelsen. Løftet hører æder til, og æders børn og alle dem, som er langt borte, hedder det trøsterigt, men tilhørende må lægge sig slutningen på hjertet. Så mange som Herren vor Gud kalder til. Nu lyder hans kald, at høre det og slutte sig til menigheden er ganske simpelt identisk med at opfylde israelitens første bud, nemlig at lyde Gud.
Det betød i virkeligheden at være sand jøde. Det næste stykke her, det er der, det bliver rigtig interessant. Jeg må lige se, hvor mange sider der er, før det kulminerer her. Der er 20 sider, så langt gider jeg ikke lave den her video. Og jeg gider altså ikke lidt mere op nu. Men tro mig, det her bliver meget relevant for enhver, der prøver at... leve kærligheden i næste kærlighed, agape, og i en fællesskab eller en menighed, communitas. For altså det, den her bog rigtig meget handler om, det er, hvordan basically direkte efter Jesus dør, går det fra at være en åben frigørelse for alle, der har ører, der kan høre det, ordet, til at være en lille lukket kreds, der bestemmer, hvem der bliver frelst og ej. Og om det kun er mennesker af en særlig race, der kan reddes. Jeg læser mere op på et tidspunkt, når jeg lige har overskud til det. Jeg håber, jeg har det godt. Jeg håber, I nyder vejret og finder nogle dejlige blomster, I kan dufte til.